Men det er også det, er også det der gør, at vi har set, at jeg føler mig, at du har taget nogle flere timer. Men det er sådan, at jeg er irriterende. Jeg kunne ikke vurdere, om jeg var spillet godt nok, hvis du var bare meget bedre, og jeg kan bare ikke vant til det overhovedet. Alting kommer bare tilbage. Hvad? Alting kommer bare tilbage. Og jamen også sådan, at man forserer for meget, og man tror ikke på det, og så er det gang her. Det kan jo sagtens ligge en masse god lov til saverne, det er jo ikke meget andet. Jeg tror ikke noget af at være mere optaget. Jamen altså, det kan jeg ikke. Jeg kan godt se, at I også er blevet første færd. Fuck, det var fucking ulydeligt, mand! Jeg kunne virkelig ikke spørge det første færd. Hvordan ser det ud? Jamen, altså, de her, de er ikke meget gamle. De er hvad? De er helt sikre. De er også lidt. Men det er hans fire navn. Venstre på kabel skulle være lavet til den type. Men tror der ikke noget med den der bane? Den er sygt. Det er en fucking lort. Der er også der er sådan to på. Ja, ja, hvor nogle gange så når så forsvinder den. Ja, men så er jeg også nogle gange på saven. Sådan der, når man dropper den, så hopper den bare ud til siden, de der dem vi, ja, altså, ja, ja. Det var så dem vi mødte, de var nogle gange, så greb de lige igen, fordi de var lidt for skæv, ja. Ja, den har lige sådan nogle ja, man kan bare se, hvor man hælder sig der, så men kan du ikke sige, hvis man spiller 10 gange mod den, bare det at ikke at være sådan struck over det og sådan noget, så vil man jo slet ikke være helt tilfreds. Altså, selvfølgelig er det, vil det slå en hver eneste gang, men stadig det er bare sådan, man er, nu det er meget nyt. Og det har vi slet ikke været skarpe til det der. Så de andre, der kan se. Så til billeder inden kampstart. Du skal jo også lære. Ja, det er naturligt. Så skal jeg få den igen til at se. Jeg er lidt højere. Det var vores chance. Hvad er klokken? Det er 6. Ja, de har det som en altså. Nej, det var for dig, de sang. Jeg kan se, at Peter sidder derinde og ser kampen. Og så er der 4. Og så er der 4. Okay. Jeg ved, og jeg har nu er jeg en stor pandekondisseur, men nu har jeg trods alt set så mange ting, som er både på YouTube og live, så du må godt have lov til at være bedre, det forstår jeg godt, men det er for meget tilgængeligt. Det var en... Tak. Jeg er glad for. Jeg synes, at Emil spillede topklasse. Hvad synes du, der ikke var sjovt, at du var i sjovt?
jeg synes, det er alt for meget tæt. Jeg havde regnet, at vi skulle stå i stedet. Det var meget tæt. Hvor er det, de har gerne taget det, de har hældt. Jeg er glad for, at vi møder de her først på en eller anden måde, selvom vi har mødt dem i anden sæson.
anerkende. Den der sol, den er lidt drilsk i dag. Popper den, og så smutter den. Nej. Hvor meget med de der sofa, der bor der? Oh, first world problems. Vi vil første. Det er vildt, at de har, at de virker ikke som om de har problemer rigtigt. Men det er jo ikke udplaceret på samme måde, og så flytter dem ikke. Så det ser endnu dummere ud. Så har Mads også været dogfart. Joiner han der. jeg var meget fokuseret på ikke at lave en. Det er kun Rønhaven, der har lavet dogfart. Han har også lidt igen på den her. Kom igen, Danmark! Jeg elsker, at Niels Thor har programmeret en mega stand. Vi skal ikke med den her foran, det duer ikke. Godt set, Mads. Kæmpe røvfuld, det sætter ikke ens. Jeg mener, en match med Nilas og Sofus, det er godt til selvtiden, så lige kommer på igen. Ja, det er godt.
Jeg tager, vi tager en ud af det. Okay, Alex. Nu ved
Fornuftigt nok, Mads. Loppe eller dumpe? Så er de 10 på der. 30. 30
Kom igen! Så vi nødt her, så er det, så er det alle mand oppe stå. Godt kommet, Alex. Godt kommet. Arbejde med den første flugning, Mads. Du kan ikke bare se batte på. Arbejde med den.
Vi får noget spil i gang nu. Vi starter med bare i naturen, bare og klassen på stedet, og så får din far til fødderne, og så står vi der og kører rundt. Til dumpe eller loppe. Sådan er det, når du leger med. Det er det sidste. Får bare sat ballet på, og så skubber den. Så ser jeg lidt på. Kom bare! Ej, Danmark ned igen! På et forhold, på en mange
Og så en vis lyske ham. Far, far, far. Så er der mad. Det er fint. Det er værktøjskassen frem. Den skal jeg have i morgen. Ej, kom nu fokus. Fokus er her. Allez, bonne route.